læsere. Så har jeg en lille hilsen til jer her fra Dubai. Vi er på Atlantis Hotel og spise på en restaurant, der hedder, hvad var det nu, den hedder? Oceano. Hvad? Oceano. Oceano hedder restauranten, og den kan virkelig anbefales, den er så god. Jamen, vi er lige kommet, og de lukker faktisk køkkenet allerede om en time. Vi var lidt sent på det, er typisk også. Men det er bare virkelig, virkelig lækkert. Og jeg har ønsket, at I kunne smage det her mad, og være med hernede, og få det her varme, for jeg har hørt, der er rigtig lortevejr derhjemme. Men ja, en lille videoblog her på Dubai. Her er min kæreste.